kommer fra Mols, og de sagde, at vi er så kloge derovre. Men nu har jeg hørt så mange Århushistorier, så jeg tror, de er endnu dummere i år. Jeg kørte til Aarhus for at se, om det passer. Jeg har jo set et skilt, at der skulle være en parkeringsplads herinde. Men de er nu tovlige, de Aarhusianer, at man først kan trykke på knap, for at man kan komme med. Det var dog en mærkelig vej til den parkeringsplads. Måske er det Aarhusianernes rundetårn, jeg er kommet ind i. Jeg kan ikke vende op, så jeg kan komme ud igen. Så jeg vil skynde mig til toppen for at se, om jeg kan vende og komme ned igen. Nu forstår jeg, hvorfor oceanerne er så tovlige. Det bliver det at køre rundt og rundt og rundt for at finde en parkeringsplads. Det hele kører nu også rundt og rundt i hovedet på mig. Nå, men det må være parkeringspladsen. Men nu kan jeg slet ikke finde ud af at køre bil længere. Der må jeg komme ned i en fart. Jeg tror, jeg kommer lidt for hurtigt ned den her.